pink. Holder hun i øje, skal jeg flytte mig, Lasse? Nej, det er jo ikke. Det. Så går jeg herhen. Jeg kan ikke kigge på. Jeg tror, du har posen. Hun hørte posen. Så ja. Og så kommer kamelen også. Altså, kamelen, det er det rareste. Hva?
Men tænker, at der må jo være sygdomme, der er ingenting. Altså, det er simpelthen sådan noget vanskeligt. Det vil være sjovt, men så skal det jo ved at være... Der er tre brugere.